Vi vil vise, at det for et andengrads polynomium med funktionen f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, den her, gælder, at der for alle x-værdier i definitionsmængden er den afledte funktion givet ved f mærke af x er lige med 2ax plus b. Først vil jeg vise, hvordan vi har den over her på en graf. Her har vi et punkt, der hedder x plus h, og her har vi et punkt, der hedder x. Forskellen imellem dem her, altså x plus h minus x, det er h. Vi vil bruge tretrinsreglen til at udlede andengradspolynomiet. Det første trin er, at vi sætter sekanthældningen ind som f mærke af x, vores differentialkvotient, hvor vi har f af x plus h minus f af x delt med forskellen mellem x-værdierne, som jo er h. Denne sekanthældning kan vi i vores bevis skrive som a x plus h i anden plus b af x plus h plus c minus ax i anden plus bx plus c, og deler det med forskellen, som stadig er h. Anden trin, der vil vi reducere på denne her funktion, hvor hvis vi starter med det her, så vil vi trække c, eller udlede parentesen her. Så vi har, at a x plus h i anden plus minus ax i anden minus bx minus c. Og det deles igen med h. Sådan. Bagefter kan vi der går c ud med hinanden, fordi der står plus c og minus c. Og allerede nu vil vi gange eller udlede den her parentes ved hjælp af en kvadratsætning. Den vil jeg lige skrive herop. At hvis vi har en a plus b i anden, så får vi a i anden plus b i anden plus 2ab. Så c går ud med hinanden, og så vil vi udlede denne her parentes. Så vi har, at a x i anden plus h i anden plus 2xh plus b af x plus h minus ax i anden minus bx deles med h. Herefter vil vi gange tallene, der står uden for parenteserne, altså a og b, dem vil vi gange ind i parenteserne. Så vi får, at ax i anden plus ah i anden plus 2axh. Så har vi gange a ind i den første parentes, og derefter får vi, at bx plus bh, der har vi gange b ind i parentesen, og så har vi det resterende her, minus ax i anden minus bx, og det deler vi med h. Herefter kan vi reducere den lidt,
fordi vi har en ax i anden her, hvor der er et fortegn på plus foran, og så har vi et minus ax i anden. De går ud med hinanden, og så har vi også plus bx her, og minus bx her, så de går også ud med hinanden. Så vi har, at ah i anden plus 2axh plus bh divideret med h. Nu vil vi få brøken væk, og det gør vi ved at trække h op i tælleren, så vi får ah plus 2axh plus, ikke axh, ax plus b. Nu skal vi så til tredje trin i tretrinsreglen, hvor vi vil lade h gå mod 0. Grunden til, at det ikke er som normalt, hvor vi lader x0 gå mod 0, det er, at vi ikke har et punkt, der hedder x0. Hvis vi lader h gå mod 0, så kan man se her, at h den bliver til 0, så vi får x plus 0, så x kommer så langt som muligt mod det andet x-punkt. Når vi gør det, så får vi, at den funktion, vi har ovenover, der h bliver til 0, så den forsvinder, så vi får 2ax plus b. Og det var jo det, som vi ville udlede fra start. For at finde ud af, hvilke x-værdier vi kan bruge den her funktion i, så vil jeg lave en definitionsmængde. Definitionsmængden for f, funktionen, den er altså lige med alle reelle tal på nær 0. Grunden til det er, at hvis vi sætter 0 ind på x's plads, så vil det ikke være et andengradspolynomium, men en lineær funktion. Jeg vil nu vise ud fra vores resultat i opgave 1, at når f af mærke af x er lige med 2ax plus b, når x så er 0, så er b lige med tangentens hældningskoefficient. Og det vil sige, at når vi har f mærke af x er lige med 2ax plus b, det vil jeg vise ved at sætte 0 ind på x's plads. Det vil sige, at når jeg siger f mærke af x er lige med 2a gange 0 plus b, så er det lige med b. Og det vil sige, at hvis jeg skal vise det på et koordinatsystem, så vil det sige, at når b er større end 0, så skal min parabel vokse inde ved y-aksen. Og når mit b er mindre end 0, så skal min parabel være aftagende ved inde på y-aksen. Og det vil sige, at når b er lige med 0, så har den toppunkt, så har min parabel toppunkt på y-aksen.